Det er sidste håndholdsving, vi har der. Så fortsætter vi hernede. Så Spinarello, den har Saccomame med gjort det godt. Så skal vi dernede et eller andet sted, og så videre ned i dalen. Og der har vi rimelig skrappe bjerge. Så har vi faktisk lige været deroppe, så glemte vi lige at tage solbriller på. Lad det svinge. Okay. Sieht aber gut aus. Colnago. Gute Trittfrequenz.